Hvad er et menighedsråd? Ja, det er jo nogen, der sidder og sørger for, at kirken kan køre, vil jeg tro. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Det er vel, hvor kirken diskuterer om, hvad der skal være i ting. Jeg ved det ikke. Det er vel menighedens... Ja, et råd, der sidder i menigheden, i den pågældende menighed. Det er... Er det ikke sådan nogen, der bestemmer noget? Et eller andet skole. Det er vel nogen, der afgør, hvad der skal gøres og ting i kirken, måske. Chiller, drikker noget kaffe, måske. Det er jo... Det er det, der står bag i kirken, kan man sige. Altså, det er nogen, der er valgt. Menighedsråd. Er det ikke sådan noget med, at man i kirken har en menighed, og så er det noget snak om, hvad der skal foregå i den her menighed? Hvad er et menighedsråd? Menighedsrådet, jamen de bestemmer, hvordan det kører i kirken, altså med kordegn og præster og med til at ansætte.